I det daglige er både de interne og eksterne samarbejdsrelationer baseret på værdierne åbenhed, ansvarlighed, respekt og energi. Disse værdier afspejles også i Væks energirådgivning og miljøarbejde. Siden årtusindskiftet har Væks system været miljøgodkendt efter EMAS og ISO 14001. Ansatte inden for fjernvarme på Vestegnen bliver via Væks energirådgivning tilbudt efteruddannelse og temadage. Det kostede oprindeligt 2,5 milliard kroner at etablere et fjernvarmesystem med 48 vekslerstationer, 7 pumpestationer og 100 km dobbeltrør under jorden. Systemet er finansieret via lån, som er afdraget i 2009. Ingen tjener på fjernvarmen på Vestegnen. Væks er et non-profit-selskab, hvor udbyttet går til kunderne. De 19 lokale fjernvarmeselskaber, som er forbrugerejede eller kommunale. Væks demokratiske opbygning giver befolkningen på Vestegnen indflydelse på Væks. Bestyrelsen er sammensat af lokalpolitikere fra de 11 kommuner, som står bag Væks. Teknikerudvalg består af ansatte fra de kommunale forvaltninger, og endelig har Væks et brugerråd, hvor fjernvarmeselskaberne på Vestegnen har indflydelse på de væsentligste beslutninger. I dag har Væks sammen med det københavnske kraftvarmeselskab CTR et af Europas mest energieffektive fjernvarmesystemer. Eftersom systemet vækker international opmærksomhed, har Væks gennem tiderne været involveret i projekter i blandt andet Baltikum, Østeuropa, Rusland, Mongoliet og Kina. Udlandet har stor interesse i og behov for Væks ekspertise i effektivisering, organisatoriske forhold, fjernvarmetariffer, efteruddannelse, forebyggende vedligeholdelse og ikke mindst driftsoptimering. Fjernvarmen fra Væks udnytter store mængder energi, som tidligere gik til spilde. Siden etableringen i 1984 har Væks indsats for energibesparelse og forsyningssikkerheden på Vestegnen været et særdeles mærkbart bidrag til et renere miljø og en bedre samfundsøkonomi.